Mor, da du var i min alder, ikke? Var du så også kærester med far? Ja, det var jeg. Det er jo gået meget godt. Ja, det er det. Ja, der er jo også noget smukt, de har været sammen hele livet. Ja, men du skal jo ikke leve mit liv. Nej, det ved jeg godt. Jeg kommer bare til at savne ham. Tror du, jeg har begået en fejl? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan du har det indeni. Der er bare så mange, der synes, at vi er det perfekte par. Ja, det synes jeg også. Men der er jo en grund til, at du har valgt, som du har valgt. Jamen, hvis du havde slået op med far, da du var i min alder, ikke? Så var der jo ikke nogen mig. Nej, det er rigtigt. Tror du overhovedet stadig, vi kan blive ved med at arbejde sammen på radioen? Det må jo tale om. Nå, hvordan gik med det? Det gik over i al forventning. Hans hold han var meget positiv. Hvor er det godt, Sten. Jeg kan næsten ikke forestille mig, at det ikke skulle lykkes. Fantastisk. Mm. Nå, men der er også frokost. Ja, jeg går lige op og tisse. Kom. Jeg henter lige noget drik.